Kunne du tænke dig at se noget rigtig spændende, der giver dig en masse, du ikke har i dag? Så læn dig tilbage og nyd de næste par minutter. Det, jeg vil fortælle dig om, hedder Fiberflex. Kabel-tv, telefoni, video, spil, e-mail og verdens hurtigste internet. Men der kommer mere endnu. Og ved du, hvad det bedste er? Du kan købe det her i byen af nogen, du kender i forvejen. Energi Randers. Det eneste, du skal gøre, er at sætte et kryds lige her. Altså på dit eget hus. Så kommer der et par teknikere og sørger for, at din fremtid hænger i en tynd tråd. Som den, jeg har lige her. De kaldes lysledere. Det er dem, der med lysets hastighed henter alt det sjove og fantastiske herudefra. Og lige ind på den her, eller den her. Når teknikerne er gået, er det eneste, du kan se, så er der en lille fyr her. En Fiberflex-boks, der gør dig i stand til at vælge lige det, du og din familie helst vil opleve, lige når det passer jer. Det er da nemt, ikke? Hov, der fik jeg vist en e-mail. Det skal du lige se. Med Fiberflex er det nemlig sådan, at du får nemmere adgang til alting, og ikke længere behøver en computer for at sende mindre e-mails. Du kan simpelthen se tv og holde øje med dine mails på samme tid. Det er da lidt smart, ikke? Du kan skrive, sende og modtage mails fra den bedste plads i sofaen. Eller også bare nyde filmen, hvis ikke du vil forstyrres. Og nu vi taler om tv, så kan du godt glæde dig til mere at vælge imellem en fantastisk billedkvalitet og film i lange baner. Lad os for eksempel vælge den her. Så skal jeg vise dig noget helt vildt. Med Fiberflex er det slut med at gå glip af noget. Ringer telefonen, stopper du bare programmet. Og fortsætter lige der, hvor du kom til, når du er klar til det. Uanset hvad du sidder og ser. Det er da vildt, ikke? Og så er der det med kvaliteten. Altså ikke i udsendelserne, men på billederne. Prøv lige at se en gang. Med Fiberflex får du knivskarpe billeder og HD-kvalitet. En ny teknologi, der kort fortalt giver dig billeder i fantastisk kvalitet, der gør oplevelsen temmelig realistisk. Uanset hvilke kanaler du vælger i din Fiberflex-pakke. Og også i fremtiden. Nu tænker du måske, hvordan gør man egentlig? Det er faktisk ret enkelt. Du kan styre hele verden herfra. Det eneste, du skal bruge, er sådan en her. Sådan en har du garanteret allerede. Og så dem her. Du kan bruge dem begge til det meste. Denne her vil du nok bruge, når du vil se tv. Og den her vil du bruge, når du skal skrive lidt mere. Når du vil lege din yndlingsfilm. Når du vil skrive korte e-mails. Når du vil udfordres med et sjovt spil. Eller når du vil surfe på nettet. Men der er mere endnu. Fiberflex er nemlig også telefoni. Det gør dig i stand til at spare penge på din telefonregning. Har frit forbrug til lavpris og udlandsopkald så billige, man skulle tro, det var løgn. Så kan du bruge lige den telefon, du har lyst til, så længe den er din, og at den er med i dit Fiberflex-abonnement. Mon ikke det giver noget at tale om, når I er langt væk fra hinanden? Eller helt tæt på. Billigt, ja næsten gratis, men altid i en rigtig god kvalitet. Og det kan lade sig gøre på grund af denne tynde tråd. Ikke den orange, det er hovedkablet. Heller ikke denne her, det fordeler kablerne. Det er den her, lyslederen. En meget tynd tråd på tykkelse med et hår. Designet til at sende levende billeder, lyd og data i små lysglimt. Ja, du hørte rigtigt. Milliarder af lysende glimt, der bliver til film, filer, musik, e-mails og alt muligt andet hjemme hos dig med lysets hastighed. Fra hele verden hjem til dig lige nu. Det giver dig også helt nye muligheder, hvis du har sådan en her. Eller en, der ligner. Fiberflex er nemlig verdens hurtigste og mest sikre internetforbindelse, der kan give dig uendelig hastighed. Både når du uploader og downloader. Kort sagt, en forbindelse, du kan stole på hver eneste dag året rundt. Akkurat som den energi, du allerede får fra Energi Randers i dag. Med bare et stik har du altså en billet til fremtiden allerede i dag. Det meste er bedste tv, telefoni til lavpris, internet i megaformat.
Og en installation, der giver dig adgang til alle de nye ting, der dukker op i fremtiden. Og så er der det med sikkerheden. Det har vi også tænkt på. Vil du være på den sikre side, kan du købe Fiberflex Sikkerhedspakken. Den indeholder antivirusprogram, der beskytter din computer mod, ja, virus. Der er forældrebeskyttelse, hvis du har børn. Der er en firewall, der holder ubudne gæster væk, hacker og firmaer, du ikke gider at handle med. Anti-spyware, der beskytter mod folk, der vil snage dine filer. Og der er spamfilter, der sørger for, at din mailbox ikke brænder sammen med ligegyldige mails fra hele verden. Det kan være nye spændende ting herinde. Men der vil helt sikkert også ske nye ting ude i virkeligheden. Og så er der den digitale overvågning. Det er altså spændende. I virkeligheden er det meget enkelt. Hvis du har noget, du gerne vil kunne følge med i, når du ikke er hjemme, så kan du snart gøre det. Uanset om det er for at være tæt på de mindste, eller for at undgå ubudne gæster. Er du også blevet tændt på Fiberflex? Så har du flere muligheder for at komme i gang. Du kan starte med at kigge dig omkring. Er der en Energi Randers medarbejder i nærheden, så tager du bare fat i ham eller hende. Du er også altid velkommen til at ringe på det her nummer. 89 11 47 60. Og har du styr på det med nettet, så kan du altid bare klikke ind lige her. Fiberflex.dk har åbent døgnet rundt.